Sidste år fik jeg den idé at lave en robot, der rød op på mit værelse. Det blev et stort julegavehit. Den overvældende efterspørgsel gjorde dog, at julemanden ikke helt kunne følge med. Det fik mig til at tænke videre. Jeg har nu opfundet en hemmelig algoritme, som løser problemet. Jeg har derfor grundlagt min første robotvirksomhed. Vi bliver de første på markedet med en fuldt integreret industri 4.0 gaveproduktionsløsning. I år er det første gang nogensinde, at jeg laver gaver til børnene lige efter deres individuelle ønsker. Det er customization i den reneste form. Julemanden har investeret store summer og er i år beta-tester af løsningen. Vi har derfor søgt om optagelse i Odense Robotics Startup Hub, så vi kan få adgang til Teknologisk Instituts verdensklasse faciliteter. Børn får automatisk de gaver, de ønsker sig. Alt data samles på julemandens værksted, og produktionen går i gang med det samme, helt automatisk. Så leveringen er der styr på. I Odense skaber vi fantastiske robotter og masser af high-tech jobs. Det giver både vækst og velstand i hele Danmark. Derfor glæder vi os over endnu en gang at kunne byde velkommen til en robovirksomhed her i Startup-hoppen. Industri 4.0 handler om digital parathed. Den her virksomhed viser vejen frem for konkurrencedygtig og digital produktion i Danmark. Ho, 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 ho.